Så er der Morten Snak i Alternativ. Og det giver ham plads. Det er ting, og så er der også det. Og det er spiller, at Morten Snak er muligt. Så er der plads, hvor den her og den er udkantet bagved. De her 4 rækker. Det er derfor deres skyld, hvis ikke at de er hurtigt plads, fordi de ser rigtig meget af de to. Men Morten Snak, han blev sværet ud, og han var hurtigt af alle første runde, og det vil han ikke igen. Og han siger den igen, og han har ikke givet, så kan vi hvad det er, som Michael Persson og Rasmus Nielsen. Og det er ikke noget undervejs, de er så meget rundt. Men to spiller til selvfølgelig her. Så skal vi have Persson i Alternativ. Det kan man se på hans kører i den. Det var det af hele. Og det på den store. Niklas Persson. Så kommer vi videre til Alternativ, og så hamster han hans anden tilbage. Og her vi kommer ud på sidste omgang, der er nok, at vi får og få ikke noget, der var svært af andre. Tværten op, så er de bare givet fuldt før. Og så skal vi have Rasmus i Alternativ. Så må vi se, om han avancerer. Han holder det værd fast her med strømmen, og han går igen i Alternativ. Jeg tror, han får af til Bønderkurs. Det gør Rasmus Nielsen. Og det er det, der gør.